så handler det om potting, det allervigtigste overhovedet. Man skal kunne potte ordentligt, hvis man skal lave en ordentlig score. Et af mine bedste råd til potning, det er, at hastighed er utrolig vigtigt. Så det, som jeg bruger rigtig meget tid på, det er at få den rigtige hastighed på de der mellemlange til lange pots. Og igen, for at bruge vores sanser, og for ikke at blive alt for spændt op på teknik, jamen så en af de bedste ting, som jeg kan træne på, det er at potte med lukkede øjne. Så det, som jeg gør, det er, at jeg tager et mellemlangt pot. Her der har jeg en 8 meter. Og det, jeg gør, det er, at jeg kører igennem min rutine som normalt. Og så i sidste øjeblik, når jeg er færdig, jeg har kigget på hullet, jeg har kigget på linjen, så lukker jeg øjnene. Og lad os nu prøve den her, og jeg garanterer for, at øjnene de er lukket nu. Og så på den måde, så mærker jeg på en anden måde, fordi det, der sker, det er, når vores øjne de er åbne. Jamen så lægger vi mærke til en masse andre ting, vi får en masse andre informationer. Med det samme øjnene de er lukket, så mærker vi på en anden måde. Og når det handler om fart, jamen så handler det om, at vi kan mærke farten. Det er ikke noget, vi skal regne os frem til. Vi skal kunne mærke det. Vi skal kunne mærke det i fingrene. Vores hjerne skal bare kunne se på et punkt derude, og så skal den bare kunne lave den fart, uden at vi involverer os alt for meget. Så luk øjnene. Det er klart det bedste råd, som jeg kan give til at få den rigtige hastighed på de lange pots. Held og lykke.